Jeg må faktisk gøre, hvad jeg vil for mine forældre, og så alligevel ikke. Jeg skal holde øje med, hvad min søster laver. Jeg skal bruge lang tid på at holde øje med hende hver dag, og hver dag skal jeg stå til ansvar for, hvad hun har lavet. Jeg kan slet ikke lide den opgave. Men min far bedte mig om det. Hvis jeg ikke gør, som han siger, bliver der ballade. Altså, jeg tror lidt, forældre de tænker, at de simpelthen ikke vil have, at der skal ske deres børn noget, ikke? Så får de den ældste til at passe på den mindste. Og det er jo normalt, altså. Altså, når faren ikke er der, så er det den ældste dreng, der ligesom skal sikre, at familiens ære er god og positiv, så folk omkring ikke taler dårligt om familien. Jeg tror, de hygger sig med det nogle gange. Hygger? Ja, jeg tror, de der brødre, de godt lige at passe på deres søstre. Altså, yeah. Mange af dem, det ved jeg ikke. Altså, enhver vil besøge passe på sin søstre, altså det er jo ikke noget med det her. Men det her med kontrol, kontrollere, hvem hun snakker med, kontrollere sms'er og sådan noget, det er jo ikke så mange, der gider det. De føler det ikke som et krav, ligesom forældrene, men de føler, at de kan gøre det bedre end forældrene, mange af dem. Men det er jo, de føler en del pres, og når, desværre hører vi også nogle gange nogle historier, at hvor hvis pigen har været ude fra ægteskabet, så er det den ældste dreng, der ligesom er på jagt efter hende, ikke? Og tror hende og alt det der. Det er meget hurtigt at blive splid mellem dem, fordi at søsteren vil generelt tage efter bror. Jamen altså, jeg tror også, det der med tillid. Hvad kan hun fortælle til broren, uden at han fortæller det videre til far? Jeg tror, at jeg kunne have en forestilling om, at der er mange, som rigtig gerne vil passe på deres søster, men det ligesom skal være lidt en følelse, der kommer fra dem selv, frem for der er nogen, der ligesom beder dem om det. Og hele tiden stikker til dem, hey, hvad har din søster lavet i dag? Jeg nægter at tro, at en person kan blive ved med at have tillid til en person, som ligesom er en spion, eller hvad man siger. Giver det ikke nogen mening? Det er lidt overvågning egentlig. Jeg tror, at hvis broren selv har valgt det, sådan noget andet, så fortæller han ikke videre. Jeg tror, det kan gøre enten båndet stærkere, eller kan det gøre sådan, så sådan, broren eller sønnen bliver irriteret og sådan der, bliver træt af søsteren. Det er sådan både og. Men der er også mange drenge, der ikke kan det der med. Yeah. De kan ikke finde rollen i det, fordi i det her moderne samfund har vi jo, fungerer jo ikke, at drenge holder øje med, hvad søsteren laver og sådan noget. Jeg synes, man skal sige fra. Jeg synes, man skal snakke med sine forældre om det. Ja. Og så skal man, jeg synes, man skal sådan sige det på en måde, hvor man formulerer det rigtigt, så det ikke lyder, som om man ikke kan lide søsteren. Så det ikke lyder, som om man elsker hende, men at man også skal tage ansvar over for sig selv, så man ikke har, så man ikke sådan kan passe på alle på en eller anden måde. Altså, jeg tror også, forældrene gør det lidt, så det er, de ikke har så meget ansvar på en eller anden måde. Når jeg er ude at lave seksualundervisning, så oplever jeg, at de fleste etnisk minoritetsunge, de gerne vil tale med deres venner og er nysgerrige over for emner som kærester, følelser, krop, køn og seksualitet. Det passer nok, vi snakker meget med vores venner om det. Når man er sammen med drengene, så det er det eneste, man laver. Udover, altså, man snakker hele tiden om alt muligt. Det kan være for sjovt, det kan være seriøst. Det er ikke så tit seriøst, men det kan. Jeg hører også tit mine venner snakke om det. Hey, har du været sammen med hende her? Ja. Jamen, hvordan var det? Mine tætteste venner, eller mange også dem på skolen, jeg snakker godt med. Og dig selvfølgelig. Vi snakker over mange ting sammen. Mm. Og som kring kærester, sex og seksualitet og sådan noget. Altså, hvis jeg skal snakke med nogen, så er det for det meste mine tætte venner. Og altså, folk jeg stoler på generelt, folk jeg er trygge ved at tale med sådan nogle ting om. Men jeg må indrømme, jeg har aldrig rigtig talt med sådan noget med mine forældre. Ja, jeg synes helt klart, man skal snakke med ens forældre. Altså. Også fordi de har mere sådan erfaring. Du ved, det pikker sådan erfaring. Det ved mega klichéagtigt. Ja, men altså, min mor, hun er virkelig åben om det. Så jeg gør det. Altså lige sex, der er det nok også venner. Men ellers, så jeg har et meget tæt forhold til min mor, så jeg snakker med min mor om stort set alt også. Man kan tage dyb indhånding. Og lige bede dem om at sætte sig ned, og så kan man starte emnet stille og roligt op. Jeg ved godt, det er nemmere sagt end gjort. Ja. men der, man rammer nok på et tidspunkt, hvor man bliver nødt til at sådan, tage den samtale op med dem.
det er en kæmpe fordel at kunne tale om det, fordi så letter man også sine følelser. Mm. Jeg kender mange, der lever et dobbeltliv. Et liv derhjemme, og et andet liv, når de er ude. Derhjemme er man lydig, opvartende og smilende. Ude er man i front, hvad angår holdninger og meninger. Man kan sammenligne det lidt med at skifte tøj. Derhjemme har man fint og respektabelt tøj på. Men når man er ude, er tøjet mere farverigt og festligt. Så jeg tænker, et dobbeltliv, det er meget voldsomt. Så, så sidder man og bevidst er en person, altså sådan helt bevidst går målrettet efter at være fuldstændig en anden person om sammen med sine forældre og at være en anden person om sammen med sine venner, og så kender de ikke til den person, men altså det lyder til, at hun sådan i stedet levede et dobbeltliv, hvor at det altså hvor det lyder usundt. Derhjemme der vil de gerne være ordentlige. Lige snart de så kommer ud, så kommer djævlehårene frem. Sådan tror jeg, der er rigtig, rigtig mange, der har det. At man er forskellige personer, og det er ikke kun ved venner og familie, men du er også en helt tredje person, når du så er sammen med din kæreste. Altså, det er mærkeligt. Men jeg tror, det er rigtig nok generelt, så er man mere sådan, det ved jeg ikke, formelt derhjemme. Man er lidt mere sådan sød over for sin lillebror eller sin... Og så når man kommer ud, så man, når man kommer ud, så er man sammen med sine venner og sammen med sine drenge, ikke også? Ja, for eksempel min mor, hun er altid gået meget op i, at vi snakkede pænt og sådan nogle ting, mig og mine søskende. Men og så når jeg er derhjemme, så siger jeg ikke et bandeord, ikke et. Men lige snart jeg er sammen med mine venner, ikke også, så går det bare galt. Og så, du ved, så snakker jeg bare ikke særlig pænt. Det er jo stressende personligt, at man ikke... at man er nødt til at holde styr på visse ting, for at ikke at bryde det her dobbeltliv, og for ikke at få blande de to ting sammen. Jeg er stille og rolig, måske lidt hissig, når jeg er sammen med mine forældre. Og så er jeg bare åben og smilende og ud af vent, når jeg er ude blandt offentligheden. Så, og venner, ikke? Og så kan jeg være røvflæbet sammen med venner og nære venner og sådan noget. Jeg tror også, det er svært, og sådan, ligesom, hvis man ikke har sådan opbygget en jargon med sine forældre, som man har med sine venner. Så er det svært at sådan have den samme derhjemme. Også det der med generelt ikke at sige noget til forældrene, det er også på en måde at putte en maske på at leve et dobbeltliv. Især hos seksuelle minoriteter, vil jeg sige, at der er mange, der lever et dobbeltliv med at være homoseksuel ude, men så derhjemme at opføre sig, som man ikke er, altså opføre sig, som man er, hvad hedder det, hetero. Altså... Jeg har lært af erfaringer sådan med min egen mor, at når jeg er mere ærlig over for min mor og fortæller min mor, hvad jeg faktisk går og laver, så stoler hun også mere på mig, og hun er sådan lidt mere åben og sådan lidt mere okay, bare det ikke er, eller sådan det er okay, altså hun accepterer det mere, det jeg gør, fordi jeg netop er ærlig over for hende. Og hvis man ikke er det over for sine forældre, så er det jo klart, så stoler de jo heller ikke på en, hvis man ikke er ærlig. Jamen jeg tror, der er nogen. Altså, som jeg ser på nogle af mine venner, at de vælger at flytte hjemmefra på et tidspunkt, for at ligesom komme lidt væk fra de her forpligtelser og normer. Jamen, jeg mener bare, at jeg føler ikke, at der er nogen andre, der sådan ligesom kan hjælpe dem med det. Det hænger lidt på dem selv.